Ja, det vil sige lidt om aftenens program. Nu var det faktisk den forrige slide. Men det er sådan, at der bliver nogle oplæg her i starten af aftenen for forskellige, som fortæller lidt om, hvordan man kan gøre det her på en effektiv måde. Og når de har været igennem de her oplæg, som er bare en lille times tid, så er det selvfølgelig mulighed for bagefter at gå rundt og tale med alle de folk, der står ved standene og får noget at vide og få noget med hjælp. Og det er ikke meningen, at det kun skal være sådan en envejskommunikation i aften. Det er faktisk sådan, at man kan tale med folk ved standene om de forskellige udfordringer, man selv har på sin egen grund og ved sin eget hus og sit eget regnværdsanlæg. Ja, det skal være, altså det er ikke så drikke, det skal være så normalt. Jeg har et spørgsmål til, det er hvordan jeg skal forstå den her tegning heroppe. Lysborg, det er en lille smule dyre, stabil hus. Så det er en formand, der er en lille lægge, hvor der selv er nogle problemer. Så kan du altså få 3-4 del af 23.000. Okay. Ned til 50%, ikke under 50%. Nej, nej. Det vil jeg bare have med Norge, hvis det findes på Madsaksen, så er de jo ikke. Okay. Ja, men det vil simpelthen lige skrive om. Ja, lav lige en regnskyld på 100 mm. Op. Så går der cirka 20 sekunder. Så har vi problemet nede i kloakken. Altså, de synes, det er sjovt at råde med sådan noget. Jamen, og så siger de, at det kan have vandet, kan det ikke løbe op af, og så siger de. Det er en tegning, og så siger de, at det er en tegning, og så siger de, at det er en tegning.